Du er mærkelig. Er du sød? Er du sjov? Og du ved, hvad der gør sådan sagt grine. Du har en virkelig sjov humor. Og du griner rigtig meget og er rigtig glad og ser lys på ting. Jeg har en udfordring til dig. Og du skal love, du tager at tage imod den. Lover du mig det? Hvad går den ud på? Jeg kan få dig til at smide det her æg i ansigtet. Psycho skal op på navn. Tør det? Du skal blande den. Kom nu. Tryk. Du tør jo ikke. Kom så. Nej. Den er ikke for til at dø. Du skal ringe til Benjamin, og så skal du sige dit navn, og så skal du sige, at du elsker ham. Det er mig. Karoline. Jeg ringer bare for at sige, at jeg elsker dig. En, to, tre. Du skal ikke knude noget mellem fingrene. Du ved godt, huset havde hjemsøgt den underånding. For længe siden boede han dame. Hun var ensom. Så ensom, hun hængte sig selv i kælderen. Så gik han i øjnene fra sit blod til is. Jeg går ned ad en trappe til siden. Til siden ser jeg med de døre og den overhånden. Jeg får dig til at tage en svømmetur i den creepy nabos pool.
Jeg vil få dig til at gå ned til en ensom dame. Tør du det? Tror du selv på den her historie?